Ja, vejret er jo ret strålende i dag. Det vil sige, at det regner nok det meste af dagen. Så det står på hjemlig hygge indtil videre. Så ser vi, om det klarer op under eftermiddagen og aften, så vi kan komme tur ud. Men der er jo god læsestof, og jeg kan samme få tid til at gå, så det bliver godt. Det drøber stadigvæk lidt, men er det ikke mere, end jeg kan tage nogle timer her på nogle gode oplevelser her ved den smukke elv. Så kan det stikke lige ret meget mere norsk med nyrøget sik og rømme og de der pandekager. Og så kan vi sidde og kigge lidt bold samtidig, fordi det er det regnvejr i dag. Det bliver lige et par gode timer ude ved floden.